Prøv at tage sut ned i munden, så kan det nemmere synge. Må jeg høre, du synger lille Lise? Først Emils tur, så synger mor bagefter. Nej. Så kan du synge, hun fik en hundevalp. Må mor høre? Ja, det er næste side. 1, 2, 4, 5. Lilla Lise, vilken dukker få. Altså meget den, så den og den. Lilla Lise. Hvilken? Okay. Emil, det var flot. Kan du synge, fik en hundevalp? Min forlukke hundevalp. Jeg kan synge, far for en hundevalp. Lille far. Kan du synge den? Lille hundevalp. Lille far. En lille tæppi. Lille tæppi. Okay, så syng den. Må synge den. Nej, først er det Emils tur, så er det mors tur. 1, 2, 4, 5. Lille tæppi. Vilken flot. Flot. Hassa malle ægten. Dagdømme ægten. Lille frø. Lille tæppi. Vilken hund. Flot øjne. Og så bare ægten. Må synge lille tæppi. Nej, bagefter synger mor, ikke også? Kan du ikke lige synge Rudolf med den røde tud, så? Nej. Kan du så synge Oppe i Norge? Ja! Kan du synge den? Den Må jeg høre? er fremme der. Skal jeg finde den for dig? Ja. Nej. Den er den anden vej. Og den er her. Nej. Nå. Den